Og der sprang han en kæde i finalen. Det var sådan, ja. Var det fordi, du sad og prøvede den af, eller hvad? Og havde gjort det for det? Nej. Her det betyder, at man gør noget med det. Det er, hvis man tegner på væggen, eller 24 timer sen på. Jo. Og selvom han har haft den på, jamen, så har han stået blodtryk stadigvæk. Nå? Og så min egen... skader noget, du ikke kan huske. Ja. Jeg var holdt ned for den med flere. Og der sprang han en kæde i finalen. Det er jo nyere, ikke? Det er en skammer, der har. Det er helt tilbage, da de satte sådan spild. At hun lige skal sidde her, så gør han det, fordi man sådan er. Jeg har også sagt, at du skal. Kære Anders, nu står vi jo her midt i det, der er din hjertesag, nemlig din udstilling af gamle spisevægmaskiner. Og når man ser på det antal besøgende, der har været i dag, så må det jo glæde dig. Jamen helt sikkert, det er jo det, der er hele essensen af at lave det her. Det er jo at møde mennesker og få lov at vise det ting man frem og høre gamle historier. Og ja, få dem mange sjove ting, altså billeder og vest og ting og sager. Så det er rigtig godt. Det er rigtig dejligt. Jeg kan jo i hvert fald se, at I har byttet nogle anekdoter undervejs. Så der kommer altid nogle nye historier frem, når man mødes. Ja, de bliver bedre og bedre om årene. Ja, det er jo det sjove ved det. Ja, det er, jamen sådan er det jo. Det er ligesom soldaterhistorier, ikke det? Jeg må jo sige, det er en utrolig unik samling, du og Vibeke, I har fået samlet her. Og I fortjener virkelig stor ros for det, fordi det er jo ikke noget, man bare lige gør overnight, som man siger. Det har taget år. Hvornår fik I den første maskine? Jamen, det er nok omkring 10 år siden, at jeg faldt over den første, og jeg tændte lidt på det. Fordi før har jeg ikke været så interesseret i det, men nu, der så jeg sådan ligesom, om nu er det ved at blive gammel, nu er det ved at blive historie i det. Er det så noget, du vil forestille med, fordi jeg kan jo se på bygningen her, at der er jo udvidelsesmuligheder den vej ud? Jamen altså, jeg vil nok forestille det i vis omfang, men jeg er sådan set lidt glad ved, at bygningen ikke er større, som de er, fordi det sætter nogle begrænsninger. Fordi jeg har jo nok det der lidt sammenhængende, altså hvornår er nok? Altså kære Anders, jeg vil gerne på Bendes regnes vegne sige tak, fordi vi måtte komme og besøge jer. Det har været fantastisk, og så kan jeg kun gøre én ting, og det er, jeg ønsker jer begge to rigtig, rigtig mange gange, både til lykke, men også held og lykke. Tak skal du have, og det var en fornøjelse at have på besøg. I er altid velkommen. Ja.